har det godt. Okay. Jeg vil gerne vise sinusrelationen, og sinusrelationen det er A delt med sinus til vinkel A, og B delt med sinus til B, og C delt med sinus til C. Man kan finde sinusrelationen i en retvinklet trekant, som vi får ved at tegne en højde ind her. Og den kan vi finde ved at gøre sådan her. Sinus A det er lige med H, som er den modstående katete, divideret med hypotenosen, og så for at isolere H, så kan vi gøre sådan her. Vi skriver H lige med C gange med sinus A. Og så går vi over en anden trekant, hvor vi skriver sinus til C. Det er lige med H, som er den modstående katete, divideret med hypotenosen A. Og det kan vi bare gøre på samme måde. Så vi skriver H lige med A gange med sinus til C. Og så kan vi jo se her, at det her det er jo det samme. Men for ligesom at få det skrevet helt op, ligesom der, så kan vi skrive C gange med sinus til A, det er lige med A gange med sinus til C. Og så kan vi bare dele med sinus A på begge sider, for ligesom at fjerne herovre. Og så kommer der til at stå C lige med A delt med sinus A gange med sinus C. Og så kan vi bare dele med sinus C for ligesom at væk herovre fra. Og det kan vi også gøre herovre. Og så går det her ud med hinanden. Og så står vi her, så vi så er relation på den to. Og det er sådan, og man kan også finde den der på samme måde.